Den næste test, vi vil gennemgå, det er Lachmans test, som er den bedste indikator for ACL-skade. Og det vi gør, det er, at vi plakterer patientens ben her til 30 grader. Udad roterer hans tibia, eller lateralt roterer hans tibia. Så tager vi fat distal på femur. Går ind lige og mærker, at hamstringsene de er afslappet, fordi at hamstring virker som en antagonist for det forreste korsbånd. Så går vi ind med den modsatte hånd og tager fat på proximalt på tibia med tommelen på tuberositas tibia og får et godt greb rundt omkring gastrocnemius. Så holder man samtidig posterior medialt og laver nu et antal træk for at teste efter ACL-skader. Hvis testen var positiv, så vil man kunne se, at tibia den vil glide fremad i forhold til femur cirka over 2 mm, og det sammenligner man så de to ben imellem. Et positivt test det kunne også være et blødt infield. Det var det, vi havde til her.